du se, jo, der har vi Maria Garland som konsulinde og mig selv som hendes tjener Frederik. Beatrice Bonnesen som mor, der skal giftes med Gunnar Lauring, smukke Lise Ringheim, Felotte Henning Moritsen, Helle for Virkner Bent Meiding, yndige Veratøresø og så Preben Marts. Børnene og svigerbørnene myldrer ind hos mamma for at hente mønter, men det går ikke denne gang, for mor skal giftes. Jamen har der ingen mad? Men konsulinden og jeg, vi sætter og sætter brikkerne på plads. Det gør vi. Med flyvende fut og fart introducerer denne film et nyt navn, som vil få alle piger hjerter til at banke. Her er han. Bent Meiding. Det du sagde i aftes om, at som landet nu ligger, så bliver det sikkert nødvendigt at tage dit og mit forhold op til revision. Nå. Ja, du bare ikke haft de forbandede penge. Så havde du ikke giftet dig med mig. Det ved du løg. Ja. Selvom du engang har sagt, at du både har købt og betalt med. Herre Gud, hver familie har jo visse militærudgifter. Jamen hvad er det, Nebernær? Og dog du ryster på hånden. Jo, ser du, det vrøvl har jeg med den hver morgen, indtil den får det sædvanlige. Nå, så sig det.